Innovation betyder for mig selvfølgelig at tænke nyt, men også gerne tænke nyt sammen med andre. At man ikke bare har en god idé, men at man samarbejder om at udvikle, hvordan skal den her idé udfoldes ud i det samfund, vi omgiver os med. Ideen til Get Green opstod ved, at vi godt ville bruge al vores forskningskapacitet og alt det, vi vidste omkring bæredygtig undervisning, til at udvikle nogle nemme redskaber, som lærerne kunne bruge i deres undervisning, men også samtidig åbne skolen op til, at de kunne samarbejde med partnere udenfor. Og det havde vi over længere tid som forskningsgruppe haft lyst til at gå ind i, fordi det er helt centralt i skolen, og det bliver beskrevet mange steder i læreplanerne osv., men lærerne har utroligt svært ved at integrere det i deres undervisning. Så gik vi sammen og begyndte at finde partnere til at lave en meget stor ansøgning for at kunne udvikle det her. For mig var det vigtigt, at vi både havde partnere for industrien, og vi havde partnere fra forskningsinstitutioner, uddannelsesinstitutioner og kommuner og NGO'er osv., sådan så vi sammen kunne udvikle den her drøm. Med vores redskab så udvikler man i højere grad noget til fremtiden, snarere end at man bliver oplyst om den her klimakrise. Så de får nogle store udfordringer af de her virksomheder eller NGO'er eller kommuner. Det kan fx være, der skal bygges en ny bæredygtig børnehave ved siden af deres skole. Det lægger op til, at man faktisk skal løse nogle af de her problemer. Det er det specielle ved vores platform. Vi har i fællesskab med ledelse og jeg måtte tage beslutning om, at hvis vi skulle lave innovation, så skulle vi gå efter de bedste partnere. Så hvis vi ikke kunne få de bedste partnere, så var jeg parat til at lægge projektet ned, og der var vi heldige at få Xfluency med. Der skal man også have noget mod som leder. Man skal også have mod til at skifte retning, når der for eksempel er ny teknologi, eller man får en ny viden osv. Da vi skrev den her ansøgning, var AI slet ikke i fokus. Og det har jo fået en stor rolle i projektet nu også. Altså det er et helt konkret eksempel på, hvordan vi skiftede retning undervejs, fordi ellers så får vi ikke lavet innovation, fordi tingene udvikler sig hele tiden. Vi har en færdig udviklet platform nu. Og det vi er i gang med at finde ud af, det er, hvordan kan vi implementere den her så endnu bredere i undervisningen. Så hele den fase er jo også en del af innovation, at få bragt det, man så har udviklet ud i en sammenhæng, og det skal sandsynligvis også udvikles videre til den sammenhæng. Så det er den fase, vi er i lige nu.